Man bliver nødt til at indrømme det, det er blevet en ting, at når der kommer en ny telefon fra især de kinesiske producenter, så kommer der også lige sådan en lidt luksusagtig version af den lige efter. Og øh, nogen har samarbejdet med kameraproducenter, jeg skal ikke nævne navne. Og så er der andre som OnePlus her for eksempel, der har en, et samarbejde med McLaren, som jo laver øh, biler. I virkeligheden. Men det der så er øh, fint ved øh, sådan en model som den her, det er, at hvis man for eksempel er bilfan og synes at McLaren det er bare det fedeste, jamen så får man altså også en telefon der ligesom øh, der ligesom ligger sig op af designet. Så kan det godt være at man ikke lige har råd til den der bil, men man har i det mindste råd til telefonen som koster ca. 6.500 kroner. Forskellen på 7T Pro og 7T Pro McLaren Edition, det er ligger meget i designet i hvert fald. Øh, man kan sige hvis man kigger på bagsiden her, så er der sådan en, en slags mønster, som er lidt svært for at øje på, hvilket jeg synes er meget fedt. Det er sådan lidt afdæmpet, men stadigvæk, øh, men stadigvæk synligt, især i noget bestemt lys. Og det kommer fra øh, den bil, det er sådan en superbil, som McLaren har lavet, der hedder Speedtail. Og der har de så simpelthen taget noget, der er sådan noget carbonfiber i, og det har man så forsøgt at reproducere nede i, øh, i, på bagsiden her, øh, nede i materialet på, øh, på bagsiden af 7T her. Og det fungerer faktisk meget godt. Altså igen, man skal sådan ligesom have, være lidt fejnsmækker for at gå rundt og vide sådan nogle ting, men det er da meget fedt lige at kunne sidde og blære sig med nede på caféen. Nu skal du bare høre, hvordan den her telefon den er blevet designet. Så er der også noget, som øh, her designet på, på softwaren, der også skiller sig en lille smule ud. Den har fået den her specifikke farve, orange farve, som også er en McLaren specifik farve. Så der er sådan, den er sådan rimelig gennemført. Der er, der er i hvert fald ting over sagerne. Derudover så er der ikke sådan de voldsomme forskelle. Der er dog det, at den her telefon har, ligesom en af de største modeller af den almindelige 7T Pro, har den her også 12 GB hukommelse, 12 GB RAM, og så har den 256 GB indbygget øh, hukommelse, som man kan bruge på billeder og film og den slags. Og det burde altså være rigeligt til langt de fleste. Den er drevet af en Snapdragon 855 øh, øh, Plus. Den er en lille bitte smule hurtigere. Det er vist nærmest, hvad man kan sige om det. Derudover så har den så fået øh, en, en supercharging funktion, som OnePlus så kalder Warp Charge, og det det i sin enkelhed går ud på, det er, at du kan oplade til ca. 70% på omkring en halv time. Og batteriet er øh, 4.085 mAh, hvilket er fint til en telefon i den her klasse, og en lille bitte smule større end, øh, end det normale batteri. Så øh, altså 70% på en halv time, det er faktisk godkendt på stort set alle mulige måder. En ting OnePlus altid gør godt, det er softwaren. Den er utrolig smidig, kører sindssygt godt, og det er jo fordi, de ikke piller særlig meget ved den her originale Google software, altså Android, der ligger i, i, i styresystemet fra grunden af. De putter ikke særlig meget ovenpå, og det gør bare, at det hele det kører sindssygt smud. Og så har de selvfølgelig tilføjet de her tre kameraer, som efterhånden er obligatorisk på bagsiden. Der er et zoomkamera kamera så er der et hvidvinkel-kamera, så er der et almindeligt kamera. Og det, fungerer ganske udmærket, altså OnePlus er ikke dem, der laver de aller bedste kameraer, men jeg tvivler på, at der er nogen, der vil komme til at tage billeder med den her ting. nej hvor ser det dårligt ud, det ser faktisk ret godt ud også. Som det efterhånden er blevet standard på, øh, på OnePlus-telefonerne, så har den her skærm også en refresh rate, altså en opdateringshastighed på 90 Hz. Og det, det i virkeligheden betyder, det er, at når man sidder for eksempel og scroller op og ned igennem hjemmesider og lige giver den ekstra gas, så flytter det hele sig mere glidende. OnePlus har også gået skridtet fuldt ud og har sørget for, at skærmen jo fylder hele forsiden af telefonen. Der er ikke nogen kameraudskæring, og det er simpelthen fordi, man har valgt at lægge kameraet oppe øverst, øh, så det ligesom popper op af toppen af telefonen personligt synes jeg at det er en super fed ting ved det at jeg i hvert fald meget sjældent bruger selfie -kameraet. Og det er jo en af, om man gør det, men hvis man gør det, så kommer det altså ret hurtigt op og er klar til at tage et billede, men hvis hvis man nu ikke bruger det ret meget, så er det ret fedt at man ikke skal se på den der udskæring i toppen af skærmen. Alt i så føles det her jo som OnePlus produkter generelt gør ret solidt, altså det er, et, det er et solidt produkt det her. Den, den virker, den virker øh, vellavet, og når man kigger på skærmen er det god kvalitet, man kan se at der er kælet lidt for detaljerne, så OnePlus gør det som de gør rigtig godt, de laver en rigtig fed telefon, og den her koster så omkring 6500 kroner, og når man tænker på at det er en den lige har fået ekstra kæled lidt for designet lidt ekstra specifikationer, så er de der 600 kroner ekstra, det er måske ikke så voldsomt meget. Jeg synes at i virkeligheden, det her det er et godt bud på en rigtig fed telefon, især hvis du er bilentusiast og tænker, at McLaren det er det fede.